Jeg står her hos Aurora på Fyn, som laver cannabis til medicinske formål. Jeg synes, det er på tide, at vi går skridtet videre i Danmark, og så også gør det tilladt at både ryge og eje cannabis også til det, der hedder rekreative formål. Fordi vi på den måde kan komme en masse bandekriminalitet til livs, når vi tager det sorte marked for cannabis væk. Og samtidig så kan vi, hvis vi laver en 3-årig forsøgsordning, hvor vi sælger cannabis i lovlige butikker, så kan vi så bruge det overskud, der kommer til at sætte ind over for folk, der har misbrugsproblemer, og så få alt det her mørketal frem i lyset. Jeg synes, det er på tide, at vi kommer i gang med at lovliggøre det her.